For et par måneder siden blev et engelsk tv-hold skudt ned ude på Sumatra. Manden, der afførte skuddene, var tilsyneladende dansk statsborger. I skulle ikke have rørt ved hende. Han siger, at han er 129 år gammel, og han har fundet en eller anden blomst og holdt sig ung ved at spise bladene. Ja, jeg kan godt se, hvor det bærer hende, ikke? Ikke rigtigt, men... Velkommen til Jakarta. Hvad forventer du så selv nu? Hvad jeg forventer? Du har trods alt skudt 8 mennesker. Vi skulle ikke røre ved Hedvig. Ved Hedvig? Min blomst. Du har røget? Røget? Nej, det har jeg ikke. Jeg er ikke røget nu, så det ved jeg ikke, hvorfor du siger. Adrian! Godmorgen. Den er varm, den her. Did he mention a flower to you? De slog mig i hovedet med taburet. Selvfølgelig må de ikke slå dig med møbler og tage dit ur. Det er fuldstændig uhørt. Forlever du? Hvad? Forlever du? Hvorfor skyder du hende? Der kommer jeg nok til kort. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg begriber, hvordan du overhovedet fik ansættelse hos os til at starte med. Det var nok heller ikke gået, hvis ikke jeg havde vist min patter frem til jobsamtalen. Behøver du hakke hele skoven ned? Tænker jeg, for det er ret nemt at følge efter os, når vi ligesom har hakket en hel tunnel. Det er ikke så dårligt, det her, Adrian. Sådan der. Vil du gerne have min hånd? Så røg løs. Se, det gik det fint. Hedvig. Blomsten. Nej, nu må I kræfte mig holde op. Det blæser også i små stumper. Og vi er ikke engang færdige med ombygningerne efter Muhammed-tegninger. Show me flower! Jeg tror, han mener det nu, Severin. Ja, jeg siger ikke noget. Severin, sig noget til ham! Sig noget, Severin. Nu går han og tænker noget rart. Det er kedeligt. Den var på min regning, den der. Jeg har noget på ryggen, tror jeg. Jeg kigger på det. Det kan godt være, det kommer til at gøre lidt ondt.